uden scoringer. Spørgsmålet er, om han bliver sat endnu mere i gang på den scoring der. Det var i hvert fald en meget lettet Christian Eriksen efter landskampen i Aalborg. Og der har vi Armeniens absolutte stjerne og en af Europas største talenter netop nu. Mkhitaryan fra Shakhtar Donetsk. En spiller, som vi virkelig skal holde øje med. Han er god til at læse spillet, han er hurtig i feltet, og han er målfarlig. Første fejl kom der. Simon Kjær. Oha. Og det er altså en skidt start det her. Der er spillet 25 sekunder. En fejl, mega fejl fra Simon Kjær. Og scoring ved Mokhitaryan. Hvor kan modgang dog være ubønhørligt? Ej, det er en frygtelig start. Simon Kjær, som i forvejen var tvivlsom, og så starter han med den her opspilsfejl. Ja, han glider selvfølgelig og mister et skridt. Og så er det rigtig god spilning fra Østbilliseren. En flot afslutning fra Mokhitaryan. Nu er det op til drengene at vise, at de kan komme igen. Jamen det her, det er jo altså en... ja, det er hele Østerbro, måske hele landet, der er i chok lige nu. 5, 6, 27 sekunder på en aften, hvor træningslejren i Helsingør. Vi kigger igen. Der er ikke offside. Og der er 2-0 til gengæld. Det er helt i skoven med den markering. Eller rettere, hvad for en markering. Tre danskere. Og scoring ved Özbilic. Det er meget længe siden, de kvalifikationskamp har været foran med 2 mål. Armenien. Det ligner en kæmpe offside, og det er det også. Eller Simon Kjær står for lavt. Ui. Det er en kæmpe brøller igen i danske forsvar. Simon Poulsen må selvfølgelig ikke gå højere op end den centrale stopper. Frygtelig, frygtelig start. Og det, der sker, er, at omkring det første mål, jamen, så stod man forstenet i det danske forsvar, da det var scoret her. Mokhitaryan, der giver store problemer hos Lars Jakobsen og Kvist. Og de kommer altså til afslutning igen. Og er foran med 3-0. Godnat, Danmark. Spillet en time. Fuldstændig nedtur, som er den største siden Danmark mødte Bosnien Herzegovina herinde i parken. Et kæmpe flop. Dobbelt målscorer. Tidligere for Randers. Mokhitaryan. Og de vinder bare samtlige dueller, må vi sige. Ars Özbilic kan spankulere igennem, og så ender den selvfølgelig en lille smule tilfældig ved Mokhitaryan, og det er jo glimrende sparket ind. Men der er stadig 6 danskere dernede. Jamen det er der, men det er selvfølgelig armenerne, der er først i handlinger i tanke, og den her chance havde Dennis Romdahl også i første halvleg og sparkede den forbi. Nu skal vi virkelig til at spille primitivt. Nu skal vi bare lægge maksimalt tryk. For det er klart, at alle småspil, det er snart forbi. Den bliver Simon Poulsen overløbet og rundt på pæden. Oh, ja. Ah, det er altså fremragende, det han laver der. Og en fuldbyrdet fiasko for dansk fodbold. Men målet, det må vi bare tage med og sige, okay, Mkhitaryan. Men altså 0-4. Spørgsmålet er, om smertegrænsen er nået.
for Olsen og flere af spillerne. Det er simpelthen den største danske nedtur i nyere tid. Ja, jeg erindrer ikke noget tilsvarende, men vi må også bare sige, at det her det er en klassespiller, Henrik Mkhitaryan, men han får selvfølgelig også pladsen til det. Og... Men det er fremragende lavet.